Halleluja. Drei Bar. Hörst? Also, ey. Hi, Willemi. Eller hvad? Ja. Ich höre das halt. Ich gehe die jetzt zu Hause. Ja, Problem ist, die Storm, ich kommer ikke sniper derop. Ah, det kan jeg godt se. Ah, der er sindssygt at trykke på her, mand. Ah, en der er færdig her. Okay, nu tæller jeg, hvor mange sniper de har. Der er en her. Ja, han er død. Kom, Rolf Michael. Der så en helt yderst op. Alfa, se... Åh, det er lort, det vi kommer ud her. Hjælp mig lige, Rolf Michael. Jamen, så kom. Han er død. Det bliver suppresset herovre. Hvad helvede så? Jamen, jeg skal komme lige væltende ud over. Bare på ham der. Der er mange sniper deroppe. Han er død. Vi er inde. Vi er med. Shotgun nu. Jeg smoker, så kan vi smide til ligge den, så. Du skal jo det så herover, fordi... Ej for satan, jeg har ikke mere ammo. De kommer nu med et. Trappe eller noget? Et trappe? Kom derovre. Er det dumt? Okay, jeg kan se mange herovre. Ja. Der er en op. Jeg bliver der så gale. Ej, skov på den. Jeg kan ikke blive fuldt med mig. Fordi jeg er så fucking vildt. Arvind er der også gale. Hvorfor fanden? Jeg har glemt den. Det er stort. Han død. Attack. Han død. Det er ham. Han død. Ja, han blev bare fanget. Der er en til, tror jeg. Jo, men det er lidt sådan... Som jeg ser det, så er det lidt sådan et fokus der. Hvor er han galt? Er vi ude i det? Er vi ude i det? Nej, vi skal bare blive opført, det er noget vildt. Ja. Ja, der kommer op nu. En død op på det. Læg! Oh fuck! De skyder! Jeg ved ikke lige hvor jeg bliver der! Åh, jeg kan godt bruge noget armor. Hvor meget er armor? Der er en armor. Armor kunne lige her. Det skal nok komme. Jeg plejer mig. Tak. Hvad er det? Nej, jeg har fået armor. Sådan. Okay. Hvis der er lige lidt mere. Det er stød. Og de er døren her også. Men de er deroppe i de der tårne. Det er det, de ikke har taget. Ja, jeg har lige pillet. What? Jeg ramte en helt derovre på den anden side af... Åh, oh, der er sgu en oppe i tårnet. Der er sgu en i tårnet. Ja. Tjek det billede. Nu skal vi... Det skulle have været en døde. Jeg tror jeg. Og der er en der. Han er død. Der er også en nede. Ja, det er helt...
knælde i ham. Dreng, ja, nu er der allerede snart, kan jeg synes, vi skal have ud og købe sådan en. Jeg tænker måske lige at sprunge på A. Jeg tænker, jeg skal måske lige at sprunge på A. Ja. Ej, hvor er det? Fuck, man. Kom nu. Åh, oh, jeg bliver knifet væk over her. Kan vi ikke... Lad os lige spawne samme sted, når vi lige... Jeg skal lige... Ej, spawne, spawne. Derfor det der camping deroppe, så vi kan jo ikke rigtig gøre en skid ud af det. Hvor? Nå, det er tårligt. Ja. Jeg synes, vi gerne vil have det. Men det kan vi blive ved med, jo. Men vi skal jo have noget camps. Men de vil blive ved med at komme, jo. Jeg er med på C. Jeg er også med på C nu. Der er mange på C. Der er bare en kanon, der står og tæsker løs for mig. For ramt på den fucking kanon. Ah, jeg blev pillet på vejen over vandet. Bare for ramt på alle. De sidder oppe i huset, det ved nede, hvad er det? Det er E. E? Nej, A. Der sidder... Jeg kan spore noget. Det lille hus, der er mellem B og A. Der sidder en oppe på første A. Hvordan kan se mig? Ej, hvad skal der så ske? Jeg tror, vi gik for sent nu. Eller hvad går vi på igen? Jeg vil lige få en ting på dig. Hvad går vi? D. D. Han er død, ham er vi af. Okay, så går vi efter D. D. Hop, der er også, der er kraften en mere. Ja, jeg har lige fået vidt, vi går efter D. Jamen lige nu, så er vi lige ved at rydde op på A. Sådan der. Hvor går vi hen, man? Jeg går på C. C? Super. Ja, jeg kommer mod C. Det er som cirka. Men jeg kan snipe fra, at vi er... Jeg er lige ved at rydde op i de sniper. Jeg ved, der er sniper, og jeg kan løse den med B. Arh, så får de mig, mand. Ej, hvad skal de er mellem B og A.